out when I was a young boy. At the age of five, my mother said I'm gonna be the greatest man alive. But now I'm a man, I passed 21. I won't believe me, baby, I have lots of fun. I'm a man. Nu kan du sige noget, hvis du... Tillykke med dagen, Søren. Ja, ja. Er det nu? Hej, hej Søren. Tillykke med dagen. Det er jo skamligt, vi ikke kan være med, men vi er bare blevet for gamle. Ha' det godt. Not your bone lovers, man. I'm a man. I'm a rolling stone. Tillykke, Søren. Hvad mener du med tillykke, Søren? Slet den igen, altså den til jeg ikke spiser. Okay. Men du skal slette det. Jamen, det gør jeg også. Okay. Hej Søren, hvad så der? Hej Søren, tillykke med dagen! Tillykke Søren, tillykke med konfirmationen, og at du er næsten voksen. Hej Søren. Hej Søren. Hej Søren. Yeah. I spell him H-I-N, that rubber band main. Tillykke, og Søren, med den store dag. Du er jo ved at blive voksen nu. Tillykke med dagen, Søren. Hej, fætter Søren. Tillykke med konfirmationen. Her lige en hilsen fra Tyskland af. Hej Søren. Congratulations. I have my fans with your presence. Ja, gør det hele. Hej hej. Tillykke Søren. Og må de ikke vokse, at dine børn bliver talrige som havet, hvis sandet ved havets bred. Ja, kan du også sige tillykke til Søren?
Olle! Nå, nej. Rasmus han kan ikke. Kan du se den lille fod der, Rasmus? Kan du sige tillykke, Søren? Olle! Hej Søren, tillykke med barndommen. Stort tillykke. Stort tillykke. Stort tillykke. Bravo! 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 Sig tillykke til Søren også. Ja. Tillykke, Søren. Tillykke, Søren. Tillykke, Søren! Ja, så siger jeg tillykke til Søren. Nej, jeg skider ikke. Nå, okay, det vil jeg så sige. Jeg siger tillykke for Clara og Oscar og... Jamen, lad lige være med det. Og så vil jeg sige, at de, når man bliver konfirmeret, så betyder det, at han får lækker med sin barndom. Ikke? Så tillykke med det. Tillykke, Søren. Du kan tro, at det er en god præstation, du har skaffet der. Tommelfingeren op for det, du. Du er tænker! When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on! Always look on the bright side of life. Hej Søren, tillykke med konfirmationen. Det er rigtig ked af, at vi kan være der. Jeg håber, du får en fantastisk dag og en masse gode gaver. Sådan. You the man. I'm a rolling stone. Ja. Hej Søren, tillykke med dagen. Vi er ked af, at vi ikke kunne komme med, men vi er simpelthen bare blevet for gamle. Det er jo ikke noget at gøre ved. Nå. And now for something completely different.